Nu er jo Sonora, det er jo en erhvervsuddannelsesskole, så mange af de ting, vi laver, det er jo inden for praktisk. Altså det er jo det praktiske fag, vi er inden for. Så du får jo ikke så mange skriftlige lektier for det, mere hvor du skal ud og bygge noget, eller lave noget, eller have noget programmeret, eller et eller andet. Og det har du så mulighed for, når du er fri fra skole, at du har de lokaler, vi har undervisning i til rådighed, til at kunne lave dine lektier, altså de monteringer, de programmeringer. Ja, på eventgangen har vi adgang til det hele næsten. Altså nogle gange kan vi også godt gå ud på, hvor vi går ud. Vi har koldager herude, hvor vi har store, højtalere og lamper. Ikke så pult. Ja, dem har vi adgang til. Og selvom vi har også noget elektrikergang og noget kælder nede, og noget kabel og sådan, der kan vi have nogle begrænsninger for, hvad vi må. Men alt inden for vores fag, det er guld adgang til. AV-teknologien, den udvikler sig meget. Det er selvfølgelig forskellige forhold, hvor meget det udvikler sig, men det udvikler sig efterhånden, og vi er jo gode heroppe til at tage det til os og forstå det nye, så vi ikke bare sidder tilbage i 1980'erne, men stadig trådet telefon og ikke rigtig noget forståelse inden for det ene og det andet. Men vi sidder og for eksempel tager en ting med, der hedder bande, hvor vi kan sidde og styre forskellige ting fra forskellige computere, devices, det ene og det andet, og kan få lov til for eksempel at sige, okay, nu vil jeg gerne have, at der kommer hul igennem en højtaler fra en mikrofon. Okay, så går jeg ind i mit bandesystem og siger, der, færdig. Og så får vi det inkorporeret i vores undervisning, så vi forstår det, og som vi kan få lov til at bruge det, når vi kommer ud i den virkelige verden, og kan få det i hænderne. Altså, vi har jo også heldigvis den privilegie her på skolen med, at vi får folk, producenter og leverandører ud til os, og hvad den har kommet ud med deres nyeste af det nyeste. Nogle gange også noget, der ikke engang er kommet ud og kan blive købt endnu, kommer de ud og viser os, så vi kan få lov til at have det i hænderne og lege med det. Nogle gange er det bare en dag, andre gange får lov til at beholde udstyret en uge, 2, 3 uger i længere vej i tid, hvor vi kan få lov til at nørde endnu mere med det, fordi så har vi fået en viden fra start af, fra leverandøren af, og så kan vi så bagefter en uge senere sidde og sådan lige tage den frem igen og sige, hvad var det nu det her, det gjorde? Ja. Og så kan vi få lov til at lege med det. Og det er jo super fedt, at vi kan, både inden for AB og både også, jeg har hørt fra Lyd og Lys, de har også haft nogle folk op, hvor vi kan få lov til at lege med det, og kigge på det, og pille ved det. Det er super fedt, at I på en eller anden måde bliver involveret i det der, hvad der egentlig er fremtiden på et tidspunkt, fordi I jo samtidig også egentlig er fremtiden for hele den her uddannelse og det her arbejdsfelt. Har du en passion for teknologi, lyd, lys og billede? Vil du arbejde med avanceret udstyr og skabe tekniske løsninger, der gør en forskel? Så er AV-teknikeruddannelsen måske noget for dig.